Hej, mit navn er Helle Christiansen. Jeg har bloggen kvindeinvest.com, hvor jeg forsøger at blive klogere på investeringer og formidle det til andre. I denne her film vil jeg introducere en enkel begynderstrategi med få byggesten, som gør det let for alle at være med. For det første så skal man have en basisportefølje, og det kan være forskellige danske indeksforeninger, da de har lave omkostninger, og man skal have mellem 50-80% af sine investeringer i denne basisportefølje, som man så bygger op. Hvis man så efter et stykke tid får mod på mere, så kan man vælge andre investeringer. I mit eksempel har jeg valgt 2 områder, og det første er global investering, hvor jeg har valgt at investere i de såkaldte ETF'er. Derudover har jeg valgt at investere fokuseret og har her lagt vægt på bæredygtighed og ansvarlighed. Du kan så skrue op og ned for dine byggesten, der således at du fastholder en bred basisportefølje. I det her konkrete eksempel, så kan du se, at jeg har 73% på basis og 22% på bæredygtighed og 5% på ETF'erne. Man kan også vælge at tilføje andre temaer til sine basisinvesteringer. Det kunne for eksempel være danske aktier og så også obligationer. Med denne enkle investeringsstrategi, hvor du selv vælger byggestenene, skal du ikke nødvendigvis bruge lang tid på dine investeringer, og det kan være en fordel for mange af os. Har du lyst til at se, hvordan jeg er blevet klogere, siden jeg startede, kan du følge bloggen på kvindeinvest.com.